Thank you.
De 64, ja, en zo voor, zo gaan we dit rol, zo gaan we het. Jeg kan ikke lide, at der er nogen, der gør det på den vej op fra. Det kan jeg ikke. Det er noget rod. Sige, skal vi... Jeg tror, at det er koldt i dag. Nu skal vi snart til klipperne. Hvor her er det mine... Ja. Hvad hedder sådan en skruemaskine? Det er en fin, god læge. Nå, du gør det ikke. Du gør det ikke. Så gris. Så. Og han er ikke overfaldt folk. Lad os vildt stå videre, det er fandme for koldt. Ja, det er det. Her er Hej.